Sidste Fuldegøj video fik 3 likes her, part 2. Okay, vi er Fuldegøj. ikke dig. Fuldegøj. Hvordan kan det komme sådan nogle græmlinger? Okay. Der er mega mange, tror jeg. Det er en kæmpe stor pakke. Tror jeg. Wait. 2. Nej. Bro, vi har 2 Fuldegøj-kort. Der er 2 i sådan. Okay, rød energi. Jeg tror, du har det. Ja, jeg tror, vi får Jeg nogle. tror, det er en energi i hvert fald. Hvad er det? Det vender forkert. Kig væk. Halvstans mor til. Hvad? Er det det der? Hvad er en sporttennismand? Der er en sav. Det er 2.500 og en smash er 5.000. Det er ikke en OP. Står det seriøst? Om på sådan en, hvor der plejer at være diamanter og et billede bagved. Og et kamera. Stor kamera. Oh my. Tror du ikke, det er lygter? Jeg tror, det er kamera. Og hvem er det, der Nå. Jeg ved jo nemlig ikke, hvem der har lavet dem. Hvem er det her? Er det... Er det en bodyguard, der sådan står med sit hårsæt her? Nå, lad os også lige kigge på den her. Det her. Det er, Jeg tror, det er en energy. det her, det ligner Louis på. Okay. Nå. Hvad skal vi så gøre nu? Ja, det ved jeg. Hvad? Hvad er det? Hvad? Hvem er det der? Hallo? Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Er du ude af huset? Ud af mit hus! Ud! Er det ikke mit hus? Ja, så dit. Men ud! Ud, sagde jeg! Wait. Nej, Det her Fuldegøj-kort. ja, det er vores. Ud med dig. Wait. Er det jeg, der har taget dem? Jeg sagde ud af det! Er det jeg, der har taget dem? Ud af det! Ud! Ud med dig! Han kom med en gun! Shit! Oh my god! Det gør noget. Jeg stopper. Jeg gør ikke noget. Stop. Jeg har et trap. Stop. Nej, jeg er ikke. Skal jeg skyde dig? Hvor skal han hen? Han har 2 guns. Det er en... Han har 2 guns, vi har 1. Men vi er ikke mere. Han er ramt. Godt så. Godt for dig. Han fandt. Go. Shit. Fuck. Hvem er du? Kom her! Bliv der! Nej, der er ikke flere skud. Bliv! Jeg bliver ikke brug for den her. Bliv der! Kom